Billedserie, det hedder jo Occupational Childhood, så det jo tager den her sovjetiske erindring, eller mine egne gamle sovjetiske minder, som jeg har, og selv personligt har oplevet, til lidt mere sådan kollektive fortællinger, fordi jeg tilhørte den der sidste generation til de sovjetiske børn, som vi faktisk gik i skole under sovjetregime, autoritære regime. Og det her sådan for eksempel var denne her sådan eksempel, hvor jeg prøvede at forestille mig selv som et barn, men vi alle sammen så jo sådan nogenlunde ud som denne her barn, mig selv, hvor vi var i uniformer, sorte og hvide uniformer. Vi har haft sådan en oktoberist, vi var kaldt oktoberist, og jeg fra første klasse fik sådan en karakterbog, hvor man skulle sådan, okay, du skal få de her karakterer, din mor og far, de skal signere, at du faktisk er god nok i skole. Og vi dagligt er fortalt, hvor er vi heldige til, at Lenin elsker os, og alt muligt sådan propaganda-ting, som er virkelig omkring det der, du skal opføre dig sådan og sådan og sådan. Du skal være glad, at du er en del af Sovjetunionen. Så det er simpelthen sådan autoritære, propagandafyldte fortællinger, og så får man en medalje eller det der fra første klasse. Hvis du opfører dig godt, hvis du er en god elev, så kan du få også en medalje. Så det er sådan meget strikse regler, og hvordan det hele foregår. Her igen sådan et par andre fortællinger, som jeg også igen prøver at udtrykke visuelt, men for eksempel, og som jeg har sagt, vi var det der oktoberist, som vi var jo nødt til at opføre, som der bliver forventet af os. Vi gør, hvad der bliver sagt. Men for eksempel skolegården, da vi gik på sådan i løbet af skolepausen, så plejede vi måtte ikke lege, vi måtte ikke løbe, vi måtte gå rundt og marchere ind i pausen, i skolepausen. Fordi det er sådan, der skal ikke leges, der skal ikke larmes, så det igen, du var ikke engang tilladt til at være barn. En anden minde, som også for det der occupational childhood, eller for det der autoritære sådan, regime, som jeg får, for eksempel da Litauen ville gerne blive uafhængig fra Rusland, så Rusland har besluttet, at nu skal der komme en økonomisk blokade. Altså, I skal ikke slippe fri her. Så det har jo slukket for elektricitet, for alt muligt. Og der, på det tidspunkt var vi jo en del af hele sådan brede økonomisk system. Og så her kan jeg jo godt huske, hvordan jeg og min mor, vi har sådan besluttet, okay, det kan godt være, at det bliver faktisk slemt, det her blokade. Så har vi besluttet, at vi skulle blive at vokse nogle kyllinger. Og vi vidste ikke jo, hvordan man vokser kyllinger. Vi har ikke sådan rigtig noget, okay, vi prøver bare. Men en dag, den der store minde, jeg har, eller sådan, jeg kan huske, jeg var så trist og ked af det, fordi vi kommer ind i den der skure, hvor vi vokser de der kyllinger, fordi vi skulle forsikre os mad, hvis det nu skulle være. Og børskyllinger, det simpelthen er døde. Vi ved ikke hvad, eller sådan noget, men jeg kan huske sådan lidt, hvor jeg var sådan med barnet. Okay, jeg bare stod mellem de der kyllinger. Hvad skal vi gøre med dem, de stakkels kyllinger? Så kunsten kan spille en meget, meget stor rolle til at etablere sådan en tættere emotionel forståelse og relevans på de der historiske begivenheder, når det er udtrykt via kunst. Fordi det er udtrykt på en anderledes måde, end det der måske faktuel, dokumentarisk måde. Det er udtrykt via kunstnerens egen oplevelse, hvordan den kunstner har oplevet denne her historiske begivenhed. Og derfor det kan skabe den der mere, selvfølgelig både visuelle udtryk, hvordan kunstner vil gerne fortælle det til verden omkring den begivenhed, men også invitere i det lidt mere emotionelle rum, til lidt mere emotionel dialog. Hvad det egentlig betyder, og hvordan kunstneren oplever, og hvad vil kunstneren gerne, at tilskueren oplever også og tager ud fra denne her begivenhed via dens kunst. Så jeg håber, at denne her serie inviterer folk til lidt mere forståelse af den der dårlige historie, og at den er faktisk i gang til at ske igen i Ukraine nu. Fordi Putin han jo siger, at fald af Sovjetunionen er det værste, hvad der har sket for Rusland. Så når jeg er i Litauen for eksempel og læser på Kunstakademiet, så folk er reelt bange. De er bange for krig. De tænker, okay, når den krig er færdig derude, så kommer Rusland til Litauen igen, eller til hele Baltikum igen. Så faktisk folk er bange. Så jeg håber, at folk kan tage med sig netop den der både, okay, sådan var historien. Den var trist, den var anderledes, måske end min egen barndom. Det skal vi lære af, og forhåbentlig den ikke gentager sig, for det er i gang med at ske med Ukraine nu her.
Og så samtidig håber jeg, at det inviterer folk til at forstå lille smule, sådan også de flygtninge, som kommer her med deres minder fra krig, for det er ikke særlig fedt for dem, de er også tvunget til at gøre det. Så jeg håber, det sådan skaber lidt mere fælles forståelse og sådan lidt grund til de her triste begivenheder faktisk.